under, og så give 5. Ja. Den der jakke, hvor den brænder godt. Så slukker du. Nu tager det halvanden time, før den er klar igen. Godt gået, Finn. Now we're talking. Velkommen til Libyen. Det er Mohammed-krigen. Kom så, vi skal have nogen. Og så fyrer der jo for helvede den kimen i bygningen af. Hvor meget kan vi få den op på? Ja, den kommer ikke så meget højere. Men bare kør den hele vejen op, og så hurtigt ned igen, så får du det største. Du kan godt køre den hele vejen ind. Det er det? Ja. Du er bare. De der øjenbryn, der er brændt på. Vi kan brænde af. Der er meget høje tændinger nu. Der ligger en rygsæk der. Det er ikke snart, jeg skulle have.